navn er Jacob Snodal. Jeg er i dag taget ud på Lystrup Have Efterskole for at lave et lille foredrag om min karriere som DJ, men også en skulderskade, som jeg har haft hele mit liv. Så nu er jeg taget ud for at fortælle de kære unge mennesker, at de også glemmer at tænke og bare gøre det, selvom de har nogle udfordringer. Jeg har selv gået herude for 13-14 år siden, så jeg tænkte, at det var en god måde at give igen.